konfirmation, det skal jeg holde. Og det skal ske den 4. maj. Ja, gæster skal der også med. Jeg havde tænkt, det skulle være jer. Yeah, det er godt at være en konfirmand. Yeah, jeg glæder mig til denne dag. Jeg vil så gerne se jer her på Herningvej, det hele sker. Nok mad, nok vin, nok sodavand, og noget til den søde tand. Yeah, det er godt at være en konfirmand. Yeah, jeg glæder mig til denne dag. Kom klokken 12 og vær min gæst til denne dejlige skønne fest. Jeg håber at I komme vil. Ring SMS og